Kaptajn Wulff har tænkt sig lidt om, og i dag der er jeg fundet ud af, at vi skal lave et rollespil. Mm-hmm. Et rollespil, der viser hele den politiske proces. Mm. Ja. Ja, det tror jeg bliver meget, meget, meget interessant og engagerende tv og relevant. Og vi skal være i vores rolle, og jeg minder mig allerede nu, som jeg er politiker, jeg er statsministerkandidat, jeg er sådan lidt en John F. Kennedy-type. Og Dolph, du er min politiske modstander. Er du klar til det? Mig en ære! Du likvideres inden længe! Lige har vi også valgt, har ikke levet forgæves. Okay, godt. Og Margit, din rolle, det bliver journalisten. Ej, okay, hvor nice. Ej, okay, så skal jeg sådan være skarp og undergravende. Jeg er Ulla Terkelsen. Hvad er jeg så? Du skal tegne. Hvad er det med den politiske proces at gøre? Ikke noget særligt. Og nu træder vi ind i den politiske verden. Jeg er politiker. Margit, du er journalist. Værsgo, gå i gang. Ja. God aften og velkommen. Jeg er den køletænkende og dog sensuelle Ulla Terkelsen. Jeg sidder her med statsministerkandidat Wulff. Og sig mig, herr Wulff, hvad er det, der skal gøre vælgerne interesseret i dig? Jeg er interesseret i at skabe en fremtid, hvor vi ikke er nervøse længere, hvor vi kan gå i fred på gaderne. Jeg er den nye tids leder. Jeg er en leder, der ikke er bange for at bruge direkte udtryk. Jeg er ikke bange for at sige, hey, fister løgsovs. Der stopper toget moster. Men jeg synes, at alle grænserne burde lukkes nu. Luk de grænser. Hvis en grænse bare er åben, så vrimler det ind med nudister, kriminelle, fulde østriger og franskmænd med deres alpehuer og frølår. Den nation, det er en svag nation. Hvorfor Dolph. Spiser de så lidt Dolph. Af så lidt lille dyr? Dolph, kan du ikke lige lade være, at vi er i gang med vores rollespil, der afslører den politiske proces? Det er ikke en del af politisk proces, men der er tale tid. Nej, men en rigtig mand, han vil lade råb og stop! Kan du ikke lige tige stille for helvede? Og hvad vil du gøre ved det, herr statsministerkandidat? Jeg siger, Dolph, det skal foregå fair og demokratisk. Hvorfor? Det eneste folk kan forstå, det er da det gennemførte brutale militærkup. Morgenthal, hvordan synes du, det går med min politiske karriere? Jeg synes faktisk, det går rigtig godt. Jeg synes, det vigtige for mig, det er som politiker, det er, at jeg har et skarpt offentligt image. Det er godt, for jeg sidder og arbejder her på en valgplakat til dig. Jeg skal have et virkelig fænomenalt slogan. Et slogan, der er sådan noget i retning af Wulff, den menneskelige Mount Everest. Okay, nu er den færdig. Lad os prøve at se på den. Wulff som statsminister. Det er godt. Udråbstegn. Det er godt fundet på. Fordi han er lav. Meget lav. Hvad står der? 92 cm. 92 cm? Præcis. Det er min valgplakat. Hvem er ham der? Det er Kaptajn Wulff. Men hvad med noget mere sådan noget? Kaptajn Wulff, med ham kommer vi til månen. Men det er fordi, jeg tror, at Kaptajn Wulff, han skal vinde det her valg sådan lidt på medlidenhed, ikke? Det er jo ikke sådan en karakter, der er hugget i granit. Jeg er meget rastet nu. Hvorfor? Jeg synes bare, at nu skal vi se Margit interview min politiske modstander Dolph. Væk med din plakat. Velkommen tilbage. Jeg er Ulla Terkelsen, og hos mig sidder statsministerkandidat herr Dolph. Og hvad er dine budskaber? Anders Lund Madsen, han vil ikke fungere i fremtidens samfund. De ting, han siger, de er simpelthen for gakket. Sig dog noget fornuftigt, troldeunge! Godt, og hvordan med klimaet og miljøet? Mere forurening. Jeg er meget imod økologi. Det er noget, hippierne de har fundet på. Hvad mener du så, der skal gøres ved, at temperaturen stiger og polerne smelter? Ja, polerne smelter, og hvad så? De er åbenbart ikke stærke nok. Nordpolen er acceptabel, men Sydpolen, det er noget værre skidt. Der bor kun beskidte næger ned sydpå. Og integration, herr Dolph? Rasser skal forblive rene. Det ved alle. Ville Jean-Claude Van Damme måske være smuk, hvis han var halv eskimo? Skal jeg forstå det sådan, at du ikke kan lide eskimoer? På ét punkt kan jeg godt lide eskimoerne. Og det er, når de slår alle de der babysæler ihjel, som gør hverdagen til et helvede for alle os andre.
Vi har ikke brug for et dyr, der bor nede under isen. De er umulige at holde styr på. Hvad laver de dernede? Babysaler er en forhindring for den måske smukkeste drøm af dem alle. Det totale overvågningssamfund! Ja, og så tror jeg, profilen er slut for i aften. Ulla Terkelsen takker af. Dolf! Ulla hader dig, og Margit hader dig også. La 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 la! Det er det eneste, jeg kan høre, når du forsøger at presse ord ud af det betændte sår. Du er siddende der, hvor andre har en pæn mund. Ja, så smutter du, fedt klump. Interviewet er forbi. Stop, stop nu engang. Det er færdigt, du. Nu skal vi videre til næste trin i den politiske proces. Vi skal til afstemningen. Yep. Morgenthaler, kom så ind. Kom så ind med dig. Kommer jeg her? Yep, der kommer han. Og fortæl os lige engang, hvad du har lige der. Det er en stemmeurne. Og det er der, hvor alle vælgerne de har lagt deres stemmer i. Dem, der har stemt på jer. Den tømmer man, og så tæller man dem op, og så ser man, hvem der har vundet. Ja, men jeg vil bare sige, inden vi går i gang, jeg kræver genoptælling. Okay, Dolf, men hvad med, at vi skipper den første optælling, og så går direkte til genoptællingen? Flot tænkt, ranglede freak. Tak. Nu tømmer jeg den. Word. Okay, Morgenthaler, så venter vi spændt på et resultat. Bliver det til noget? Er I spændte? Ja. Mm-hmm. Ja. Vinderen er... Magatut. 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 Ja, altså jeg har gået under mange dæknavne. Pugemann, Den Funklende Vibe, Malcolm Kicks, PS, men Magatut. Arbejder du også under navnet Impotent Fedtklump? Det kan jeg ikke oplyse dig om, Margit. Det er klassificeret. Hvem fanden er Magatut? Jeg hedder ikke Magatut, gør det. Om det skal lige siges, at jeg har skaffet den her stemmeurn brugt fra et valg i Botswana. Okay, så den er fyldt i forvejen? Ja. Okay, så forstår jeg bedre. Fino. Morgenthaler, ved du hvad min baseballkølle, den lige har sagt? Nej. Den har sagt, må jeg ikke nok godt få lov til at blive venner med Morgenthalers tænding? Ja, men sådan er det, det fungerer. Det her, det var demokratiet, det er talt. Og sådan er resultatet. Det må vi acceptere. Okay, Ullas job is done. Vi ses. Vi ses. Hej, Margit. Magatut, han må være sådan en nærhøvding, der bor nede i Botswana. Solen skinner hele tiden. Sådan et mørkt land fra det afrikanske kontinent. Ja, de har meget mørk hud dernede, Dolf. Ah! Jeg kan ikke tabe til en nærhøvding. Det er urealistisk. Det vil være ligesom hvis Sylvester Stallone er top til Coco Agami eller James Samson. Det er urealistisk. Jeg skrider. Vi ses, røvhuller. Vi kan bare ringe.